Jeg skipper snart, bare fordi den... Okay. Ja. Det er så real, der. Hey. Du opdagede ikke lige, at jeg sådan prøvede at mute lidt der. Ja, nej. Hvad? Bro, gik bare! Og så gik... Ja. Nej, men jeg tænkte sådan... Det kunne godt være, at den var sur, at vi skulle sådan fight eller sådan noget. Men bro, gik... Oh my god. Alt det her... Ja, jeg know, men alt det her for fucking ingenting. Take all, take all, take all, take... Nå. I'm out of here. Hvad? Stopper i voice chat? Nej, han er. Nå. Jeg er kogt. Det er ikke kun min karakter. Jeg er så fristet til bare at skip. Ja, jeg skal... Skip. Sorry. Ja, bare sådan blackouts. Hun har sådan hytter blackout i sådan 10 sekunder. We can do nothing until we escape. That must be our priority. Det hørte jeg godt at sige. Skip. First, we exterminate the imps. Then we find the helm and take control of the ship. We will address the matter of Yeah. infection once we reach the material plane. Hun er ligesom mig for real. Skip. Okay. Comanche Battle. Den har 19 initiative. Okay, nå. Men kan jeg... Tager jeg samlet tur med Lae'zel og mig? Men kan jeg skifte imellem Lae'zel og mig? Swift and lethal. Er vi stået ind i hinanden? So much for peace. Nå, true. Ja. Tur. Nå, 3. Og... Jeg har... Hvor lang range er det? Ja, okay, altså splasher... Ja... You picked the wrong fight, friend. Det var ikke acid splasher, poison spray. Anyways, hvor meget? Okay, jeg har kun så meget. Ja, jeg løber tilbage, så det er sådan. Og... Jeg har ikke... Class actions? Hvorfor er han... Shove et class action, bro? Jeg er en wizard. Nå, Nå, okay, ja. Nå, fair nok, I guess. Det var en ting. Nå. Ja. Ja, der er der en nem måde at se, om jeg har noget, der er bonus action. Det har jeg ikke. Okay, så lige nu er det dip og shove. Fair nok. Cool. Og healing potion også? Ja, okay. Cool. Swift and lethal. And a second wind.
Scroll of River. What? Okay. Sygt. Pummel Strike. Nå ja, der er hele sådan... Hvad hedder det? Melee... Martial tingene, som er sådan... Så anderledes end 5e, fordi at 5e er så dårligt. I mean, på en måde, I don't know. No. Lacerate. Er der en grund til at bruge... Okay, fair nok. Ja, skal lige se. Right. Så dramatisk. Det er sygt. Nej, fuck, jeg skal lige... Aha. Ja. Så. Nu. Nå ja, Sam, jeg tror, jeg har spillet Path of Exile sådan her. Ja. Hvad? Nå, sygt. Jeg get fucked. Vent. Hun faldt. De andre savede. Oh my god, bro. Men den har da ikke sagt, den knockede prone? Icy surface. Den knocker prone. Sygt. Okay. Ja. Nå. Ligesom... Nej, ikke sådan fast. Altså, nej, der er ikke de der presets for sådan sager. Ja, både det og at jeg tror, de vil have, altså de kan jo ikke have sådan environment interactions, basically. Så det er lidt i stedet for, tænker jeg. Ja, jeg kan godt. Hvordan ved jeg, at jeg er i melee range af dig? Ved du hvad? Shit. Nå, ja, okay. Okay, så det er, der er svær, siger at jeg godt kan range. Ja, men jeg ved jo ikke om cirklen, om det her er inden for min range eller ej. Jeg ved ikke om... Okay, hvis det er... Ja, okay, ja, cool. Nå, hvad var det, jeg ville? Jo, jeg ville poison spray. I mean, den er sikkert fucking immun eller sådan noget shit, men... I mean, så vil jeg måske hellere sætte splash. Det er 65. Det er sikkert også 65. Lidt 60. Vi tager poison spray. Men det provokerer attack. Nej, hvad? Provokerer attack først? Nå, ja, fordi jeg movement, ja. Det, oh my god. Jeg dræber dig. Ja, fuck you, man. Tre... Hvad? Siden hvornår tog hun så meget skade? Jamen, hvor meget skade gjorde det så ikke? Sygt. Jamen, det var en skade. Det så jeg. Ja, okay. Nå, hvad har vi der? Vi har 1 HP og
Er der nogen angreb, som er bonus action? Et pummel strike. Okay. Ja, men det var det. Knocked out. 0 skade knocked out. Hvad? Fjollet ass. Okay, men er dens ekstra effekt at gøre 0 skade? Hvad, altså missede jeg, eller? What? Det er bizarrt. Okay, fair nok. Nå, fordi den er ja, det er meningen. Ja. Dude, jeg dræber læsere. My way. Dude, jeg er nødt til at inkorporere det her i min karakter. Ja, nej, de andre har literally ikke gjort noget imod hende. Det er kun mig. Nej, jo, okay, de har ramt hende med en skade. Ja. Ja, det var min skyld alt sammen. Damn. Det vidste jeg ikke, man kunne. Ja, okay. Now I know. Ja, okay, ja, jeg vidste ikke, man kunne angribe ingenting. Men det er godt at vide. Hopper. Woohoo. Mere til det. Ja. Det er virkelig sjovt. Ja, okay. Ja. Det er altså min karakter var lidt for kogt. Det var ikke. Ja. Det er 65, det er sådan, jeg har fejlet smidt ting på sådan 4 gange nu, det første gang den saver. Ja, yeah, true. Jeg har trykket så mange gange nu. Det er ikke. Jo. What's What's next? next? Ikke at sprede sig så. Eller bare dræbe hende, men anyways, hej laser. Not now. We must go to the helm. Ja, skib. Jeg prøver. Oh my god. Hvordan? Nej, ikke. Kan jeg gøre skade på mig selv med Acid Splash? Se den savede? Oh my god. Ja, det kan jeg. Det er en karakter til vi fair. Fucking en fucking crossbow, shit. Let's get ourselves something. Okay, hvilken retning var den der helm? Right. Hvor? Der, er det den der? Ja, det er den. Second attack. We need to get out before it's too late.
Get out before it's too late. Hvad? Men du skulle ikke the home? Jeg kan ikke navigere. Nå, er det heroppe? Nå, jeg tror ikke, man kunne klatre op. Ja, okay, ja. Cool. Nå, der, ja. Det ser du. Det er det også. Mit liv er en lang dårlig gif. Så der er sfinkter, og der er død og ødelæggelse. Fuck. Let's see. Saving, okay. Ja. Yeah. Jeg vil ligesom, mit røvhul bestod af sådan 6 sådan, du ved, adskillelige dele. Damn. Og kommer ingen vegne. Ja, ja, kedelig, kedelig beta. Spændende chat. Mm. Kan jeg snakke med ham? Man isn't Und, dead. okay. Totally Mm. Man isn't dead, but he's totally unresponsive. Ja. Den skal virkelig lade sig op. Er det Mads Mikkelsen, by the way? Det er sådan Mads Mikkelsen. Okay, så du er 200 der, skib. Touch. Jeg kan godt lide, at den hedder Touch. Det er sådan, jeg kan godt lide over til min Touch. It started a conversation, bro. Den sagde lige, at jeg startede en samtale. Jeg er fucking... Jeg er skidt. Nothing. The console remains dormant. Det var ikke et... Oh my god. Du skal ramme den der, hvor den er blød. Oh my god, bro. Hun er så kogt. The mechanisms are completely unrecognizable. Okay. Ja, okay, men jeg var lige i gang med noget. Jeg var lige i gang med noget, bro. Nå. Ja, inden for melee range. Ja, okay. Igen, jeg kunne godt ramme mig selv med min assist splash, right? Okay. Men det er jo fint. Okay, nu finder vi ud af det. Fair nok. Må de se ud begge to, det er fucked up.
Nå, okay, den er bare irrationel på den måde. Ja, men hvis man hopper væk fra nogen, får man så, okay, godt. Kan jeg jo skubbe dem forskellige retninger? Nå, jamen skal jeg så ikke stille mig forskellige? Nå, jeg tror, hvis jeg havde stillet mig ind i midten, ja. Nå, fuck you. Jo. Men når den er 17 HP, det er lidt meget. I mean, hvis jeg stiller mig... Men så kommer jeg ind for den andens range. Ej, det er sikkert fint nok. Ja, jeg går ind for den andens range. Fuck you, man. Hvad? Den rammer dynen i hovedet. Nå. Nej. Altså, jeg tror på det. Fuck. Okay, jeg prøver alligevel. Jeg ved, hvad jeg skal. Athletics failed. Sygt. Du står i vejen, bro. Nå, takket af dig. Ja. Ja, vi... I mean, for hun attacks of opportunity. Dude, så skulle jeg have skubbet Ondina som læser. Ja, anyways. Du gjorde det, hva'? Nej, okay, men hun falder prone. Fair nok. Men det er stadigvæk worth it, faktisk. Tror jeg. Ja, men sådan, i det her tilfælde for eksempel, så er det mega worth it. Ja, han kigger også. Ja. Nej, det er bare lave FPS. Jamen, ja. Nej, jeg skal lige loot dudesene først. Fuck dig. The console appears dormant. The mechanisms are completely unrecognizable at first. Then you spy an empty socket. I'm pushing it. Hvad er det her? Altså, det var ret sjovt, to be honest. Hvad er The Dark Mind? Jeg kunne også bare gå min vej, honestly. Hvad? One Dark Mind?
Shit. I mean, 50 HP, det kan jeg da godt klare på sådan et minuts tid, hvis jeg bare bliver ved med at slå på den. Nej, men illicit manuscript. Bliblibliblibli. Jeg har en burnished necklace, så jeg er glad. And centuries of darkness. Uh-huh. Yeah. Yeah. Passer meget godt. Dude, hvorfor er den så distorted? Så... Who are you? Cartilaginous chest. Throw, har du nogen ejendel på dig? Ja, du har en Eldritch Rune. Bigger machine? Ja, det var der nogen, der sagde. Med den her pot der. Altså, viscous chair? Hvorfor er de her... Hvorfor er de... Viscous? She doesn't notice you. Så dramatisk. Nå, okay. Jeg skal sætte mig på en af de her viskes stole. Ja! Hvad? Du hører stemmer? Oh my god. Jeg tror ikke, der er noget med... Jeg tror ikke, der er noget med stolen, der gør. Jeg tror bare, min karakter er skidt så. I don't know, man. Ja, The console appears dormant. The console hums to life. okay, not sure. Okay, sweet. Du kan ikke bare quote mig. The pulsing glow and organic lines of the device make it seem more like a beating heart than a machine. Perhaps it will open the nearby pod. Ja. Jeg ved ikke, hvad du sagde. Suddenly, you feel a hideous. Then discomfort fades, and another sensation washes over you. Um, Authority. will the pod open? Eller ikke noget? Endnu er ligeglad. Okay. Okay, det kan godt være, at jeg skal have hende ud. Men altså, jeg kunne også bare lade være, honestly. Altså, jeg ved ikke, om jeg gider deal med hende. Ja. Yeah. I mean, det er nok sådan, det ville være godt at have hende i partiet. Altså, nu spiller jeg first time på honor mode, men altså, på samme tid, så virker hun som en, der jabber lidt. Skal du ikke... Okay, men det er også, så det er fint nok. Men... Horticulture. Hvis ikke de havde hårde. Hvad er den? Så skal jeg herop igennem ilden selvfølgelig. Nej, det skal jeg ikke. Okay, så ilden er der.
Åh, det der, det var sådan cred karisma, det der. Og så var Stjern sådan, nu bliver jeg snart sur. Ja, okay. Dramatisk. Jeg vidste ikke, det var så dramatisk. Bla, bla, bla. Jamen, den er virkelig ligesom den der Spider-Man-gif. Mm. De der special effects was crazy. Nægter du står lige der, du kan bare gøre det selv. Dumbass. Han posede, han lige posede lige ud af. Bla. Ja, sandt. Do with the gate after we escape. Ja, forestil dig, hvis du er gay. Nå, hvad? Ja, Lesser Hellsborg. Lesser Imp, men... Sker? Nå, okay, der er kun 3. Det er fint nok. Ja, okay. Men ham gider jeg ikke deal med. Fair nok. Ja. What side? Det er cool. Nå. Ja, cool. Nå. Mhm. Oh, what, dude? Wild. Ja. Ja, fair nok. Ja. I mean, okay, jeg ved ikke, om der er nogen forskel på damagen. Jeg ved ikke, om der er nogen forskel på skaden, jeg gør på Directed Message Flash, eller om det er... Jeg tror faktisk bare, det er samme som Marius effekt, men... Men i andre tilfælde ville det være meget... I dit hoved. Du skal så. Right. Jeg charger den der hovedsport, nu skal jeg ned. Crazy. Ja. Ej, jeg er på mig strække den her bitch, okay. Sure. Mind blast on commander job. Okay, sure. Ej, det var da ikke så venligt. Den går bare fint. Nej, hvad? Okay, ranged attack 2 damage. Fint. Det er okay. Man kan ikke force life andre, vel? Sure. Hvad har vi her? 5. Glad. Det siger det jo. Det burde jeg gøre faktisk. I mean, okay, jeg kan bare gøre sådan her.
Jamen, jeg vil dræbe dem. Med kill med det. Okay. Mm. Jeg overvejede ikke, at jeg... Ja, whatever. Fint skade. Det er så fint. Mhm. Angreb jeg lige ingenting. Sygt. Ja. Ja, der er ikke nogen, der er ikke nogen, der sådan reelt lærer, man skal ikke. Ja. Hmm. Hmm. Cutting to the chase. Hmm. Yeah. Yeah. Right. Yeah. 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 Ja, altså, jeg vil mene, at det er en ting, at hvis der ikke er mange mænd i... Jeg ved ikke helt, hvilke kulturer, men det er sådan... Der er i hvert fald visse sådan mellemøstlige folk, hvor sådan, I don't know, hvis der ikke er nogen drenge i familien, og man gerne vil have haft en dreng, så ser man bare en af pigerne er en dreng, og så sådan, okay, sure. Yep. Jeg glemte, jeg kan dash. Right. Woke. Right. Altså, hvem ser ikke problemet med hvad? Hurry before they strike. Aha. Right. Yeah. Law building as fuck, hvad? Nå. Men nu er... Okay, nu er han bare løs på fucking Andina. Okay. Ja, nej, jeg havde heller ikke indset, at der var så mange andre dudes, at jeg skulle egentlig ikke have fightet dem. Nå. Ja. For at heal dem. Fuck, hvor mærkeligt. Men det er jo... nej, jeg skal ikke derhen. Det jeg kan være sindssygt. Ja, ja. Hvordan kaster jeg... Okay, sure. Jeg vil hellere løbe. I'm out of here.
Campion Lieutenant. Okay, jeg skal lige loote lidt først. Hvad? Campion Lieutenant har intet. Fattig røv. Crazy. Ja. Hvad? Nå, for at confirm. Okay, fair nok. Ja, okay, whatever. Så jeg tænker, det er bare hele desync. Nå, nej. Ja, altså, men det er... Jeg tænker bare, det er improvised melee weapon. Hvad? Hvad? Hvad er det, du siger? What path lies before me? Jeg tænker bare improvised weapon. Glad. Ja. Nej. Ja, det er fint nok. Nej, jeg tror, jeg er all good. Jeg tror virkelig ikke, der er noget problem her. Altså, Laser må gerne dø, det er jeg ligeglad med. 1 damage. Nå, ja. Hvad? Hvad? Okay, ja. Jeg bliver så forvirret. Nå. Guk. Jeg vil improvised melee weapon her. Ja. Ja, I know. Men jeg skal lige løbe den her mindflare på vejen. No traps, please. Nej, jeg har ikke range der. Jeg har range! Ja! Fuck, oh my god. Altså, jeg kan godt overleve det her. Continue in dishonor? Nå, nej. Men kan jeg gemme mig den her? Det regner jeg ikke med. Om jeg kan gemme en karakter? Nej, sikkert ikke. Det er fint, for jeg vil gerne sove. Ja. True. Det var ret en karakter at blive dræbt på den måde. Altså, så jeg vil gerne sove nu, right? Så jeg tænker bare, at jeg børster tænder og ligger mig til at sove. Ja, jeg tænker ikke, der er mere content at blive farmet til snuskast. Hvad siger du? Ja. Hvad vil du have? Du vil have noget? Okay. Du er i Imperie... hvad hedder det? Hvilken? Ja. Jamen, altså, den er jo vibe sådan, den er sådan... Du er mærkelig. Jeg hader dig.
Nej, jeg gider ikke høre, hvad du siger. Jeg har ikke lagt mærke til, hvad jeg har sagt. Oh. Nå, okay. Jeg troede bare, de kørte i en lille cirkel, eller så var andre runder, hvor den... Okay. Nå. Nå. Hvad var det, hvad var det, jeg ville sige? Tak. Jamen, det var det, jeg ville sige. Grape shot. For det hvad? Ah. Oh ja. Aha. Aha. Right. Ja. Spændende. Right. Sagde du, at det hed Civilization? Åh, ja. Mhm. Okay, vildt. Ja, interessant. Ved du, hvad der ellers er crazy? Nej, at jeg bygger merchantman. Hvem? Mig? Ballistic missile. Bro, de burde have sådan forskellige, hvis man havde sådan, du ved, et Bloons map, som var sådan et verdenskort, sådan, så man kunne sige, at de var interkontinentale. Hvorfor skal der være to NT-sammensætninger i ordet kontinent? Det er faktisk virkelig fucked up. Ja, kontinentaler faktisk lidt værre. Nej, der er to, men de er bare tydeligere. Kontinent. Du dummer down. True. Hvorfor er der sådan en lille logo? Der er sådan en lille favorite trades logo over min Monkey Buccaneer. Men den forklarer ikke, hvad det er. Altså, det er ikke sådan...
Nej, okay. Prøv at se her. Der var sådan en lille dims over min dude. Men det er ikke et active ability. Den er der bare. What the fuck? Jeg skal lige slå fucking autostart fra, fordi jeg skal lige spare op til næste map. Men det er nemlig... Ja, sandt int. Shit, så er der 3. God damn. Ja. Nå. Hvad skal jeg bygge for at fuck med mobben? Hvad gør den til mob for 5.000? Tak, Cecil. Altså, der er virkelig pris på det. Op, sådan fuld fucking mob-klunker. Hvad er dit problem? Mhm. Ja. Ja, det er faktisk. I know. Klunker. Ja, det burde man også gøre. Men okay, hvad er god anti-mob for 5.000? Oh my god, bro. Glooner? I mean, jeg er en glooner, to be fair. Jeg er en glooner. Øh, det er det faktisk. Did you know? Okay, det var intet problem med den der mob. Mob. Jeg kunne godt bare bygge en Dragon's Breath af mine 10 fucking bunkers. Flunkers. Du vil alligevel du lige nu. Kan godt hvad? Ja, det der spiller, ja. Yeah, that's great. Cool. Mm, right. Mm-hmm. Yeah. Same. Best. You should. Hvorfor er Bloons så nemt?
Ja, nej, men okay. Challengesne kan godt være svært, eller sådan. Nej, det er bare dig, der er en goon. Den kan jeg høre, du sætte pris på. Okay. Pling, plang, pluli, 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 plang, plang. Oh, fuck. Det er så synd for dig lige nu. Blå, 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 blå. Mm. Blå, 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 blå. Så jeg tænker, jeg går landes. Jeg har ikke nok anti-camo. Hvad er godt anti-camo? Vi kan godt bygge et lille monkey city. Det er mig. Wow. Jeg vidste ikke, det var Freakerson. Freakerson. Ind. Hvad er der ind? Ind. Plop. Mhm. Det kan vi godt sige. Jeg tror bare, du er lidt ud af den. Du er inde. Sådan der. Bro, hvad? Hvad mener du, der ikke er plads her? Der er så meget plads der. Det er faktisk sandt. Det må være fordi, du er træt. Dude, jeg har været så fucking træt. Jeg glæder mig til at sove så meget. Oh my god. Det er ligesom hvad Adlan sagde tidligere, sådan 5:15, så sagde de sådan, forestil dig, tænk lige over, at du kan sådan sove om et kvarter. Og det tænkte jeg over. Det må jeg indrømme. Den nye episode, hvad for en? The Last Airbender. Det var sjovt, fordi den cuttede ud fra fjernet of os begge gange. Så det var tredje gang, der var lykkens gang. I know. Jeg plottede Pedro Pascal. Pedro Pascal. Gal. Pedro Pascal. Pedro. Nok bare Pascal. Okay,
Du burde ærligt talt stoppe med at eller nej, du burde fjerne lydene fra Opera GX. Det vil gøre det sådan 10 gange bedre. Det er Pascal. Pascal. Nå, altså nu regner jeg med, at det var spansk, men I don't know. Er det? Nå, okay, så er det godt forstå det. Fra hvad? Chile? Ja, der taler de spansk, så det er Pascal. Ærligt. De burde kalde dem Blunkies i stedet for Monkeys. Blunky Tower Defense. Longest Tower Defense. I mean, det må man gerne, to be fair. Vent, mig? Og så sagde du ja til, at det var mig. Du havde mig. Magic Monkeys only. Det bliver godt. Se nu se selv. Nu bliver det kun mere goonagtigt. Det er det, jeg siger. Bloons er min naturlige fjende. Ja, jeg føler, de er ret hårdt arbejdende, til vi hører. Hvad snakker du om? Nu kæmper du. Jeg bliver så sur. Jeg bliver så søvnig. Jeg har et ansigt i mit hoved.